Vi skal se på gambitter, som er ord og faste vendinger, som på engelsk hedder gambits. Her skal du lære at sige forskellige ting, når du møder folk, når du gerne vil bede om hjælp, og når du gerne vil sige, du er enig eller uenig. Når du møder nogen, altså meeting someone, så kan man sige forskellige ting. Man kan fx sige, Hi, hello, how are you? I'm fine, thanks. Altså, hvordan har du det? Og jeg har det fint, tak. Det kunne jo også godt være, at man tænkte egentlig ikke så godt. Not so fine. Eller not so sure. What are you doing here? I go to school here. Altså, hvad laver du her? Jeg går i skole her. Det kunne også være, at det var mor, der spørger, What are you doing here? Så har det en lidt anden klang, altså, hvad i alverden laver du her? Så kunne det være, at man tænkte, Go away, mom. Når du gerne vil bede om hjælp, så kan man også gøre det på forskellige måder. Man kan sige help. Man kan også sige this is hard, og især når det er i skolen. Hvis man vil udfordre sig selv lidt, kan man sige this is difficult. Man kan også sige will you please help me? Eller I would like to know how to. Det kunne være, at du gerne vil sige I would like to know how to say this word. Det kan også være mange andre ting. Det kan også godt være, at du sidder i gruppearbejde og gerne vil sige, om du er enig eller uenig. Og hvis nu vi tager Facebooks fantastiske her med like, love, haha, wow, sad, angry. Dem kender du måske. Og der er der forskellige versioner. Altså, I like that. Det kan jeg godt lide. Good idea. God idé. I agree. Jeg er enig. I love it. Det kan jeg virkelig godt lide. Eller noget sværere. It's an excellent idea. Det kan også være that is funny, som i haha. Husk lige på, at det måske ikke er så fedt at blive grint af, hvis det er, man rent faktisk har sagt noget, der var alvorligt. Det kan også sige, wow, that is good. Som i, wow, det er virkelig godt. Eller beautiful, som i virkelig smukt. Det kunne jo også være, at I så arbejder sammen, og at det faktisk generer dig. Så kan man sige, that makes me sad. Hvis du tænker, det er jeg ikke glad for, så kan man sige, I disagree. Jeg er uenig. I don't like the idea because. Jeg kan ikke lide ideen, fordi. Det kunne også være, I hate that idea. Vær lige opmærksom på, at I hate that idea er meget sjældent rart at få at vide, når man har prøvet at komme med noget ordentligt i en undervisning. Det var forskellige gambitter, som du kan bruge, når du skal snakke med andre.